stress, som du troede, at du havde set alt. Så kommer LG Optimus 3D. Verdens første smartphone med dual core, dual channel og dual memory. Inklusiv 3D. Med en ydelse, som pludselig, på et øjeblik, giver dit liv en helt ny dimension. LG Optimus 3D. Du bliver nødt til selv at prøve for at forstå.